Det kan gøre rigtig ondt, men for Kasper er der ingen tvivl. Men det er den bedste følelse i verden, det er at få lov at spille. 23-årig Kasper Pedersen spiller professionel ishockey i Odense. Pengene i dansk ishockey er endnu ikke så store, at alle spillerne kan leve af det, så Kasper arbejder deltid på restaurant Mammers i Odense. Der er mange spillere på holdet, og det er ikke altid Kasper får spilletid. Men han håber på spilletid i aftenens kamp mod Herning. Selvfølgelig vil man gerne spille hver kamp, men er der lige så meget også for at skabe noget god stemning på holdet, altså uden for isen. Og det er stort set det værste, der kan ske, det er negativ stemning, for det rammer hele holdet, og det tager på kræfterne. Og jeg håber, jeg får istid i aften. Efter et solidt måltid er Kasper klar til afgang. Kampen er en af de sidste, før det afgørende slutspil begynder, og jagten på mesterskabet for alvor går i gang. Hej Thomas! Udstyret er en vigtig del af spillet. Stave, skøjter og skridtbeskytter kontrolleres ned til mindste detalje. Under busturen er det vigtigt for spillerne at slappe fuldstændig af. Selvom Odense er sejrsvante, så skal alle yde deres bedste, da aftens modstander er forsvarende Danmarksmestre. Derfor må træner Bjørn Kinding bruge tiden på at overveje den stærkeste startopstilling. Jo, som sagt, jag tror att de är klara. Det här laget som vi ska spela mot idag, de är Danmarksmästare och vinna mot dem, det är alltid en speciell uppgift och en speciell følelse, så de är klara. Jeg har ikke fået at vide om træneren, om jeg skal spille endnu, så nu må vi se. Det bliver spændende at se i hvert fald. Men jeg håber helt sikkert på at få istid. Og tror på det? Jeg tror på det. Jeg tror. Spillerne ankommer til Herning og begynder at varme op. En time før kampstart ved Kasper stadig ikke, om det bliver til tid på isen. Jeg er rigtig klar til kamp. Må vi simpelthen få spilletid. Det har jeg endnu ikke fået at vide. Så... Go out and show them that we're capable of taking charge of this game, we're capable of taking charge of every situation during the game, and we're capable of winning this game. Kasper starter ikke inde på isen, men må følge med fra bænken. Anden periode. Stadig ingen spilletid, men håbet lever. Kasper er stadig klar. I tredje og sidste periode er Kasper endnu ikke kommet på isen, og tiden begynder at rinde ud. Kasper kom ikke på isen i denne omgang, og kunne dermed ikke være med til at forhindre nederlaget på 6-3. Men selvom han ikke blev en helt på isen i aften, var der stadig kys og kram fra kæresten. Det er aldrig sjovt at tage op og sidde på bænken og få splinter i røven, men det er jo som det er engang. Men der er en ny kamp på fredag, der er i hvert fald klar. Så må vi se, om træneren kan bruge mig der.